Som de fleste ved, så er Vagrein, som vi har taget til, jo mest kendt for at være et familieområde og et velegnet område for begyndere, som jeg også kan se her bagved. Men vi er taget hernede for at finde ud af, om det også kan byde på ordentlig off-piste, når der er god sne. Prøv at følge med her. Ja, man kan åke off-piste i Vagrein. Idag har vi åkt på flera olika ställen runt om Vagrein och det har varit helt fantastiskt idag. Ja, vi har også været super heldige, fordi vi kom herned i går, og det har dumpet hele natten og i dag, og der er kommet op mod 70 cm sne op. Og faktisk så er det sådan, at selvom det var stejlt, så gik man helt i stå i det. Og det er selvom Hambus han kører med 108 mm, ja. Og jeg kører med 105 mm, og det er altså for lidt i dag, vi er simpelthen næsten helt fast. Ja, jeg tycker at minimum 115 skulle jeg sige, at det havde været optimalt idag, for det, man har gået igennem nogle gange. Det har været lidt for smalt. Så man prøver lige at tjekke her, hvor fedt det har været. Der kører vi til Sauden og så laver vi et afsnit mere, som I selvfølgelig kan se her på maven. Så hvis I skal være sikre på at se det, så kan I lige abonnere. Det kan I gøre ved at trykke her på maven af Hampus, og så ses vi senere. Hej hej. Hej.